Saddelsåbe er en sadelsæbe med glycerin og aloe vera. Og det du skal gøre, det er at du tager en svamp og fugter den. Og så knopper du godt herind i. Og så knopper du læderet til. Det er rigtig vigtigt at rense læderet efter ridning. Fordi at snavs og salten fra siden af går ind og udtørrer læderet. Og derfor så er det vigtigt at få det ud, og så renser du. Ved Blue Horse har vi to plejemidler til at rengøre læderet med. Der har vi saddle soap og lædercleaner. Men en gang imellem er man nødt til at gå lidt i dybden og få det renset ordentligt, og det gør man med saddle soap.